Hej, jeg hedder Jesper. Jeg driver virksomhed TM Byg AS, som der ligger i Ribe. Vi beskæftiger os med hoved- og totalentrepriser og en utrolig meget bæredygtig byggeri. I TM Byg der er vi 9 medarbejdere på kontoret og 25 mand ude i marken. Og så de resterende 8 stykker de er her i vores elementproduktion i Ribe. Vi går meget op i det her bæredygtige byggeri og den her fremtidsbyggeri i form af træelementer. Vi bygger vores træelementer i vores elementproduktion her i Ribe, hvor vi færdigbygger dem med fibergips indvendigt og vores vindspærrer og vores isolering, så det er egentlig færdige, komplette løsninger, der kommer ud til byggepladsen. Ude på byggepladsen der kan vi i normale tilfælde rejse og lukke dobbelthus eller ca. 250-300 kvadratmeter bolig om dagen med tæt tag og tæt facader. Så det er lukket og klar ind til den næste entreprise. Om det så er, at elementerne de skal skalmures, eller om de skal trappeklædes. Hvis de skal trappeklædes, så gør vi det hovedsageligt her hjemmefra. Skal de skalmures, så er det noget, der foregår ude på byggepladsen. Efterfølgende så har vi det giver jo nogle fordele i vores byggeri ved, at vi har utrolig lav bemanding ude på vores byggepladser. Vi er hurtige om opsætning, og vi får en hurtig proces ude på byggepladsen i det, at vi kan rejse og lukke nogle huse på meget, meget, meget kort tid. Vi får også nogle fordele i, at vi bygger vores træelementer her hjemmefra i det, at vi står inde i en opvarmet lokale, vi står inde i tørre lokaler, vi har ikke nogen fugtproblemer, vi har tørre elementer, så når vi kommer ud på byggepladsen, så kan vi levere en tørt byggeri, og vi har ikke problemer med affugtning og fugt i vores træelementer.